Så tror jeg, at vi kører. Kære 7. C, velkommen til den her video. Det er den første video i, det her lille mini-forløb, at vi skal lave i den her, over de næste 2 uger. Det er uge 9, og det er uge 10, og vi skal have matematik 6 gange. Jeg vil lige starte med at introducere mig selv. I ved det jo nok alle sammen, de fleste af jer i hvert fald. Jeg hedder Jeppe, og jeg er 23 år. Yes, så langt, så godt. Det vi skal gøre her de næste 2 uger, det er, at Marianne, hun skal undervise jer, men det er ligesom det Marianne skal undervise jer i, det er et samspil mellem det, som jeg har tænkt, og det, som Marianne har tænkt. Og her har vi aftalt, at vi skal arbejde med trekanter. I har måske arbejdet med det før. Trekanter i alle mulige afskygninger. Det bliver ligesom vores hovedemne de næste 2 uger. Og det, vi i særdeleshed skal arbejde med, det er arealet af en trekant. Arealet af en trekant. Hvordan og hvorledes man gør det, hvad man kan regne på det, det kommer vi ind på i nogle senere videoer. Men det første, det er altså, jeg hedder Jeppe, jeg er 23 år. Vi skal arbejde med trekanter, og vi skal helt specifikt arbejde med, hvordan man udregner arealet af en trekant. Det her, det er sådan den første video ud af flere. Det, der er meget vigtigt ved den her video at fortælle, det er, at den måde, vi skal arbejde på over de næste 2 uger, det er, at I skal se en video. Den kommer ikke til at være så nem, hvis man kan sige det sådan, i og med, at der bare skal, at der står, hvor gammel jeg er, og hvad vi skal arbejde med. Den kommer til at handle om noget matematisk, og det er det her. Og så kommer der til at være nogle eksempler, hvor jeg udregner for eksempel nogle eksempler af nogle trekanter. Og det hedder det, som jeg så ligesom laver på videoen. Jamen, det skal I have set hjemmefra, så skal I have svaret på et spørgeskema, hvor jeg ligesom ser, okay, er min video god nok til, at de forstår det, som jeg egentlig prøver at formidle? Det kan I så svare på ind i det spørgeskema, og når I så kommer over i klassen, jamen så er I klar til at lave noget gruppearbejde, måske nogle fremlæggelser eller noget helt tredje. Men i stedet for, at man ligesom tager den første del af timen, og at vi slavisk går igennem, hvordan man arbejder med arealet af en trekant, så har I faktisk set videoen hjemmefra. Så kort og godt, de næste 2 uger, inden alle matematiktimer, der skal I have set en video, som jeg har lavet, og I skal have svaret på et spørgeskema, som jeg har lavet, og så skal I modtage undervisning af noget, som Marianne og jeg har lavet sammen. Det er kort og godt det, de næste 2 uger kommer til at handle om, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang. Så lad os bare sige, sæt i gang.